stående frontløft med håndvægte eller standing dumbbell front raises pronated. Det er en isolationsøvelse for forsiden og for siden af skulderen. Når man løfter armen frem proneret, det vil sige med håndfladen pegende ned mod gulvet, så betyder det, at noget stresset, som man normalt vil lægge på forsiden af skulderen, flyttes over til siden af skulderen. Så det er altså lige så meget en sideskulderøvelse, som det er en forskulderøvelse.